der, det der spray der, Peter, til nogle dårlige dage, vi lige kan køre det på vores ben, så er vi klar igen. Jeg er ikke sikker på, at den hjælper for mig, men der er flere af jer. Stamic. Klarsson tager den med ind med brystet her til afslutningen. Går i. Det er en god aflevering. Ja. Godt. Godt set, Lars. Jæler. Sat nogle afleveringer sammen på holdet. Flyt bolden fra side til side. Stamets vending helt over til Victor Christiansen. Større ro og større kvalitet på bolden, og vi er også nødt til at investere mere og have mere energi i forhold til at komme først i de rum, når vi starter anden bolden op. Tak. Det var meget klar snak fra Hjalte Nørgaard. Fint bold af Stamenic. Jelert. Ellers kunne der godt have opstået en farlig situation. Skudmulighed for Diamante. Der er noget løb på her for Drami. Ja, den kan altså godt lide lidt. Kunne måske godt. Stamenic. Tavler Schellerups intentioner op. Mandmønt, som man troede. Måske skulle være i den rolle for Nordsjælland, Mahit Fagir, som er lejet i Stuttgart, helt uden for kamptruppen. Her er det til gengæld Darami, låne fra. Stamenic stiller roligt, tager lige Kevin Dix med. Misforståelse mellem Stamenic og Falk her. Udmærket kommer tilbage af den unge newzealænder. Andersen, smart træk der, igennem benene på Elias Jelert. Modspark ind hos Mathis. Det er et godt hovedstød til Isak Johannesson. Uha, det er for høj risiko, de spiller her. De mister også bold. Stamenic, der altså begik strafsparket. Der er meldt om minimum 5 minutters tillægstid. I kampen her, der er stadig muligheder for OB. Sousa med et stort frispark. Han har allerede et gult kort, som han fik fra Brock. Han skal vinde sin plads tilbage. Stamenic prøver den dybe bold op mod Johannesson. Ankersen kommer også med. Også nogle gange se det her med oprykkerhold, som kommer op efter at have vundet en hulens masse kampe i første division. De har en eller anden følelse af, at de ikke kan tage fodboldkampe. Og momentum fra den ene sæson over i den næste.